Ja, hej med jer. Nina Sjælens Univers her, en stemme for folket, journalistisk virke, som jeg har. Jeg har rapporteret omkring en sag, en meget slem sag, vedrørende Maja Rosen Nikolajsen, som jeg har skrevet om her den anden dag. På bare 2 dage er der næsten 300, der har læst hendes artikel omkring hendes sag, der er meget slem her i Danmark. Du må meget gerne dele, mens jeg er live her. Jeg kommer til at læse hele artiklen op fra den anden dag af, så vi kan få det frem i lyset. Maja har brug for den fornødne hjælp fra Aarhus Kommune, som der ikke bliver frigivet til hende, som hun egentlig har behov for at få, når det er, at man er handicappet, og man har brug for hjælp døgnet rundt. Hvorfor er der ikke nogen, der taler om det? Hvorfor er der ikke nogen, der giver den fornødne BPA-ordning til hende? Hvorfor er der ikke fokus på det her i de normale mainstream media? Hvor er TV2 henne, som har afvist Maja i at få det her frem? Hvor er medieomtalen hen på den sag her? Er det sådan, man gør i Danmark, at man bare siger, ej, ved du, de er handicappede. Det betyder ikke noget. Væk med dem. Eller når man er syg, så skal man også have en ordentlig hjælp, uanset hvor slem man har det. Man skal have den fornødne hjælp, når man bor i Danmark. Det skal man altså. Ligesom når det er, at man ikke kan forsørge sig selv, så ifølge grundloven, så har man også krav på at få offentlig ydelse, hvis det er, man ikke kan forsørge sig selv. Men jeg er som sagt Nina Sjælens Univers journalist hos En Stemme for Folket. Og du kan gå ind og læse nogle af mine artikler inde på min Nina Sjælens Univers hjemmeside, og linket til artiklen er nede for den video her, hvor du kan se den op i beskrivelsen. Der kan du se artiklen på Maja Rosen Nikolajsen. Jeg kommer til at læse hele artiklen op for jer, og jeg vil meget gerne dele med til live her, så vi får den ud til så mange som muligt. Det er så en vigtig sag, vi har her. Så nu læser jeg den op. Og eventuelt, hvis der er nogle kommentarer, så kan jeg, dem kan jeg godt svare på bagefter, hvis det skulle være, eller efter jeg er færdig med videoen. Og nu læser jeg op. Handicappet kvinde er sengeliggende 24/7. Får ikke den fornødne hjælp fra Aarhus Kommune. I kan lige se et foto af hende, mens jeg er live her. Fra min artikel her. Det er Maja Rosen Nikolajsen, sengeliggende. Handicappet kvinde, fanget i systemet, er sengeliggende døgnet rundt og får ikke den fornødne hjælp i Aarhus Kommune. Maja Rosen Nikolajsen kæmper dagligt som handicappet og fysisk syg, da hun har brug for hjælp døgnet rundt, da hun ikke selv er i stand til at gøre helt almindeligt gøremål uden hjælp. Maja sidder i elkørestol og har brug for hjælp døgnet rundt. Ergoterapeuter og fysioterapeuter skriver, at Maja har brug for hjælp og støtte til at klare de daglige rutiner. Hun har besøg fra forskellige kommunale medarbejdere fra hjemmeplejen. 12 gange dagligt af 20-60 minutter per gang, og 16 minutter om natten. Besøgendes varighed varierer rigtig meget. Det gør hende meget utryg, at hun ikke har faste hjemmeplejere, og ikke ved, hvem der næste er, som kommer, for at hjælpe hende i hendes eget hjem i Skødstrup. Når der bliver taget hånd om hende, så gør det ondt på hendes krop, da hun lider af en bindevævssygdom, der gør, at hendes knogler og hud er meget, meget skrøbelige. Så ved det mindste, så gør det ondt på hende og hendes krop, og hun får ofte blå mærker, og som gør hendes tilstand værre. Når hjemmeplejerne skal hjælpe hende fysisk med deres hænder, så selvom hun siger, au, det gør ondt, så bliver der ikke altid reageret på det. Trods at hun fortæller vedkommende, hvordan de bør gøre i stedet for, så det ikke gør ondt og ikke efterlader blå mærker på hendes ellers følsomme krop. Her kan du se nogle fotos af hendes blå mærker, hun har. Jeg ved ikke, om man kan se det her på, men ellers kan I gå ind og se på artiklen, der er linket til. Det er jo nok lidt svært at se her i computeren. Men der er nogle... nok lidt svært at se, så må I kigge i artiklen, der er linket til, ikke?
tilladelse fra Maja Rosen Nikolajsen for til at rette dokumenter frem til offentligheden. Fuldmagt. Jeg, Maja Rosen Nikolajsen, giver Nina Sjens Univers journalist en stemme for folket lov til at offentliggøre mine lægepapirer og andre udtalelser, som omhandler mig. Venlig hilsen, Maja Rosen Nikolajsen. Her er der også et billede af hende. Det var det til. Undskyld. Maja Rosen Nikolajsen lider af følgende sygdomme og lidelser. Ehlers-Danlos syndrom, hypermobil type. Diskoprolaps i lænden. Piskesmældsskade i halsvirvelsøjlen. Fibromyalgi, overfølsomhed i nervesystemet, hoftedysplasi, hoftesygdom, bækkenløsning, særligt disponeret for på grund af Ehlers-Danlos syndrom, svær belastningsreaktion. Se foto nummer 2 og 3. Let skoliose, skæv ryg plus rotation samt diskoprotation og let spondylitis. Litese, se billeddiagnostisk epikrise nummer 4, foto. Muskelsvind. Muskeldystrofi, FSHD og muligvis også Emery's Dreifors muskeldysfori. Dystrofi. Slaphedsanfald gør, at hun ikke kan bevæge sig, se nummer 6, foto. Læge skriver, patienten rider dagligt. Og det kan kun anbefales. Det er vigtigt for hende at holde sig i gang. Ridning er positiv for mobilitet, muskelstyrke, balance, AB. Ingen helbredende behandlingsmuligheder, udtaler læge. Tilføjelse, Maja rider desværre ikke længere, da ridningen er sat på pause i et godt stykke tid. Maja savner at ride, da det gør meget godt for hendes krop. Så er der nogle fotos fra lægen, der udtaler forskellige ting, som der også er linket med ind. Det kan I se, gå ind og læse i artiklen, der er oppe over i videoen her. Vurdering fra den 23. juni 2020. Maja har grundet muskelsvind ikke mulighed for selv at varetage madlavning, og hun ønsker hjælp til tilberedning og anretning af mad. MRN, altså Maja Rosen Nikolajsen, grundet hendes tabte funktionsniveau ikke selv kan tage tungere vasketøj i sin vaskemaskine. MRN har svært ved at udføre gentagende bevægelser grundet nedsat bevægelighed og smerter i nakke og skulderregion. Maja får hjælp til støvsugning, gulvvask, rengøring af badeværelse, tør støv, rengøring af hvidevarer, hjælpemidler og skift af sengetøj. Har rengøring hver uge, skiftevis sengetøj og tør støv af. For hjælp til opvask, løbende og aftørring af køkkenbord. Egenomsorg af og påklædning. Borger ønsker fortsat hjælp til af og påklædning. Årsagsfri tekst. Borger har kun kræfter til at udføre dele af aktiviteten, da hun har muskelsvind. Og så er der stadig nogle papirer, I kan gå ind og læse. Der er linket til ind til dokumenteret. Det er fuldstændig dokumenteret det her omkring hendes sag. Hjælp til bad. Hjælp til bad. MRN kører ud på badeværelse, hvor badet forberedes af hjælper ved at badetaburetten placeres med ryglænet helt op af væggen, der placerer en måtte lille håndklæde foran taburetten i brugesnichen. Denne kan hun dreje omkring på, både når hun skal ind og ud af badet. For hjælp til hårvask. Hjælp til shampoo og balsam. MN kan selv skylle håret inden, har svært ved at holde fast om brusehovedet, og er udfordret af rigiditeten på slangen i forhold til hendes kræfter. Der ligges et badehåndklæde i kørestolen for hjælp til at få tørret hår. Vigtigt at have en fast hånd om hovedet og tørre med den anden for at skåne nakken. OBS må ikke trykke for hårdt, når kroppen tørres. For hjælp til at få tørret ryggen og ben.
sidst vurderet den 23. juni 2020. Maja får også hjælp til i forhold til toiletbesøg. At forlade sit hjem og komme ind i sit hjem er meget besværligt for Maja. Selvstændig at kunne komme ind og ud af sit hjem. MRN, altså Maja Rosen Nikolajsen, føler sig meget begrænset i sin færden, da hun ikke kan komme ind og ud af sit hjem uden hjælp fra andre. MRN har svært ved at åbne og lukke sin dør til huset. Ligeledes er det vanskeligt at låse døren. MRN kan ikke komme tæt nok på døren, når hun sidder i sin elkørestol. Og når døren skal låses, har MRN ikke kraften til at holde håndtaget, og inden døren kan låses. Kunne have gavn af automatisk åbning og lukkefunktion af døren. Og så er der nogle fotos fra de forskellige instanser. Maja har brug for hjælper til madlavning. Det er et citat fra Maja, der kommer nu i min artikel her. Maja har brug for hjælper til madlavning. Hygiejnen er ringe, da Maja tit oplever, at der ikke tages hensyn til, at tilberedningen af maden er ordentlig i forhold til, hvis man for eksempel bruger en kniv til kylling, og uden at vaske kniven af før brug til grøntsager. Hun skal holde øje med hjælperne under madlavning for at sørge for, at der ikke sker fejl, som eventuelt kan gøre hende syg, f.eks. salmonella med mere. Maden skal altså bare være i orden, når der bliver lavet mad til Maja Rosen Nikolajsen. Det kan ikke være rigtigt, at en så syg og handicappet kvinde også skal holde øje med hendes mad, om hendes mad bliver korrekt tilberedt. Dette kræver jeg, at der bliver ændret på, så madlavning og madtilberedelsen er 100% i orden. Maja skal jo ikke blive endnu mere syg, vel? Nina Sjens Univers journalist. Så er der også nogle papirer. Maja har behov for personstøtte. MAN har behov for personstøtte i forhold til IFM. Vending fra rygliggende til sideliggende. Fra sideliggende til siddende på sædekant, samt fra siddende stillestående. Overstående skyldes muskeldystrofi FSHD, der medfører kraftnedsættelse omkring skulderblad, hofte, knæ og fodled, samt udpræget træthed og smerte. Fibromyalgi og kronisk smertesyndrom. Eller Stanlos syndrom og følger efter faldulykke, diskoprolaps og trafikuheld i lænd, ryg, bækken og nakken. Sidst vurderet den 23. juni 2020. Se foto nummer 12. Overordnede konnektive funktioner. Overordnede konnektive funktioner ses ingen overordnede konnektive problematikker, er selv i stand til at tage beslutninger, planlægge og strukturere sin hverdag ud fra de rammer, der er givet i hjemmeplejen. Er underlagt faste i forhold til, at hjemmeplejen kommer på bestemte tidspunkter, der ses begrænsninger, og der ses begrænsninger i forhold til borgers hverdag i forhold til den manglende fleksibilitet i hjemmeplejen. For eksempel skal borger være hjemme på bestemte tidspunkter for at kunne få hjælp, medmindre der er givet besked for inden. Sidst vurderet den 29. juni 2020, se foto nummer 12, nummer 15. Undskyldningen lyder fra hjemmeplejen. Der er jo ingen problemer med Maja, og derfor har vi ikke udfyldt funktionsevnerapporten. Der står også, at Maja ikke fejler noget fysisk, psykisk. Den siger jeg igen. Undskyldningen lyder fra hjemmeplejen. Der er jo ingen problemer med Maja. Og derfor har vi ikke udfyldt funktionsevnerapporten. Der står også, at Maja ikke fejler noget psykisk. Fysioterapeuten har udtalt, at hvis han vidste, at den var så vigtig, så havde han selvfølgelig også udfyldt den. Maja ønsker sit liv tilbage igen. Maja kunne rigtig godt tænke sig hjælp til indkøb, så vi beder folket om hjælp til dette. Der er behov for det, så hun ikke skal bede fremmed om at hjælpe, når hun er ude at handle, som er stærkt problematisk for hende. Så sidder du og læser med, og ønsker du at hjælpe, og bor du i Skødstrup? Så kan du kontakte Maja på dette telefonnummer 60 53 94 62. Telefonnummer er 60 53 94 62, og arrangere det med Maja.
Derudover ønsker Maja også hjælp til at få vasket sit tøj, samt at hænge sit tøj op, da hun ikke selv kan uden smerter. Hun ved nemlig aldrig, hvornår hun får sit tøj vasket og afleveret i hjemmet. Vi søger også donationer til lidt mad og regninger, da det kunne hjælpe Maja lidt med økonomisk hjælp, da medicin er en stor omkostning for hende, trods at hun får tilskud til medicinen. Du kan donere til hendes mobile pay på 60 53 94 62. Og det var mobile pay 60 53 94 62. Du bestemmer selv beløbet, og vi takker for et hvert beløb, der kommer ind. Majas sagsbehandler er bestemt ikke hjælpsom i forhold til Maja. Der kan nemt gå op til 14 dage, før hun overhovedet svarer Maja. Dette er ikke optimalt. Maja har brug for en, der tager sig af hende og tager hendes behov alvorligt og ikke bare lærer hende hænge, som om hun er psykisk syg og hun sagtens kan klare sig selv. Maja er handicappet og har brug for hjælp hele døgnet. Hvor er den korrekte hjælp henne? Aarhus Kommune. Hvor er den henne? Hvis en sagsbehandler ikke hjælper i en sag, hvor man ikke kan gøre meget for at hjælpe sig selv, hvordan står man så som borger? Maja fortæller, sagsbehandler og jeg har aldrig mødt hinanden, men kun talt i telefon 2-3 gange. Sagsbehandleren siger, at det er min måde at omgås med mennesker på, der er problemet, selvom hun ikke engang har mødt mig. BPA-teamet var til stede hos mig i september 2019, og der kunne de bestemt ikke sætte en finger på det, jeg sagde i forhold til vrede. Der havde vi en vældig konstruktiv dialog, men sagsbehandleren var ikke til stede, og hun har heller ikke ville være interesseret i nogle møder, eller generelt at finde på, hvordan de forskellige ting ellers kunne løses. Hun bliver ved med at sige, at der ikke er tilstrækkeligt nye oplysninger, og kommer ikke med et eksempel på, hvad det er for nogle oplysninger, hun mangler, og det har hun heller ikke kunnet få ud af hende. Men hun ville heller ikke have et møde med mig, sagsbehandler og hjemmeplejen. Maja har inviteret hendes sagsbehandler til et møde mellem hjemmeplejen og hende, og det var hun ikke interesseret i, på grund af, at sagen var afsluttet, da hun ikke mente, at det var en nødvendighed at holde det møde. Hun har bare stemplet mig fra starten af. De nægter at give mig den her ordning. Hun har heller ikke ville kontakte fysioterapeuten, som sidder ved sundhedsenheden. Hun har heller ikke ville kontakte lederen fra hjemmeplejen, i det, at hun ikke fandt det nødvendigt. De ville gerne snakke med hende, og det har stået flere gange i nogle klager fra mig af. Hvis hun havde kontaktet dem, så havde hun jo fundet ud af, at jeg rent faktisk godt kan finde ud af at agere i det, hun beskylder mig for. Hun gider jo heller ikke overholde det her med 14-dages svarfrist. Jeg skal flere gange rykke for svar. Og i starten, der var det meget, tak for det, ønsker dig en god dag og sådan noget. Jamen nu er det bare kort og kontant. Og på ingen måde nogen pli eller samarbejde. Og jeg har også flere gange gjort hende opmærksom på, at der står, at det er et samarbejde mellem kommune og borger, og ikke kun borgeren, der skal samarbejde med kommunen. Det har hun heller ikke svaret på. Altså hun har bare, man kan sige, nu flere gange, jeg har trykket til hende, der kommer hun bare med en ny undskyldning, en ny afgørelse. Og det er først efter hun har fået lavet revurderingen, hvor den bliver så sendt ind til Ankestyrelsen, hvor hun så kommer frem med det her psykiske noget, fordi hun, det ved hun jo godt, hun ikke kan bruge i Ankestyrelsen. Og det her, de har heller ikke taget det til sig. Ikke andet end der står, at der ikke er væsentlige nye oplysninger. Det de gør fejl, er at de jo skal indhente de papirer og oplysninger i det, at de ikke engang selv har skaffet de manglende oplysninger. Der er de heller ikke noget bud på, hvad det er, og når man så ser funktionsevnerapporten, så kan man se, hov, der er noget galt, ikke? Majas breve fra Majas sagsbehandler. Altså hendes brevene fra sagsbehandler. Den 3. juni skriver Åbenrå Kommune til dig, at din ordning om kontant tilskud efter paragraf 95 stk. 3 ophører, når du fraflytter Åbenrå Kommune, fordi du ikke længere har et nærstående til at være arbejdsleder i din ordning om kontant tilskud efter paragraf 95 stk. 3 på en hensigtsmæssig måde. Du skriver, at din hjælper har været glade for at arbejde for dig, og at de vurderer, at du kan være arbejdsleder.
Joachim, du skriver, at hvordan deler man den live-video? Det gør du ved at gå ind, hvor du kan se den. Gå ind på min profil, på Nina-profilen, og så gå ind og dele den der imens. Altså lige gå ud af videoen, så du kan se, den er der, så du kan ind og høre med, og så kan du dele den der vej igennem. Prøv at gøre det. Jeg læser videre fra, med hensyn til, hvad der står i Majas sagsbehandlers breve, eller i sagsbehandlernes breve omkring Maja. Dette ændrer ikke på, at vi fortsat fastholder, at du ikke kan være arbejdsleder i hverken en ordning om kontant tilskud efter paragraf 95 stykke 3 eller en BPA-ordning efter paragraf 96. I forhold til socialpædagogiske støtte efter servicelovens paragraf 85, er det korrekt, at der kan bevilges paragraf 85 i forbindelse med opstart af en BPA-ordning. Hvis det er forventeligt, at dette vil gøre borgeren i stand til at være arbejdsleder i en BPA-ordning, der er baggrunden for, at vi ikke vurderer, at du kan være arbejdsleder i en BPA-ordning, er din personlige struktur, vurderer vi ikke, at du vil profitere paragraf 85 støtte i et sådan omfang, at det længere, på længere sigt vil gøre dig egnet til at være arbejdsleder i en BPA-ordning. Og så er der selvfølgelig dokumenter i artiklen. Maja lider af belastningsreaktion og ikke personlighedsstruktur, hvilket er to forskellige ting. Belastningsreaktion er en psykisk belastningsreaktion er en tilstand, hvor større psykiske hændelser, som f.eks. betydende livsændringer eller længerevarende belastninger, giver emotionelle og adfærdsmæssige symptomer. Det kan være stress, mobning, stor arbejdsbyrde, livstruende situationer, vold, depression, udbrændthed. Fysiske symptomer kan være hjertebanken, trykken for brystet, ondt i maven, træthed, vejrtrækningsproblemer, svimmelhed, hovedpine. Psykiske symptomer kan være tab af selvkontrol, nedsat overskud og livsglæde, grød labil, søvnproblemer, koncentrations- og hukommelsesbesvær, tankemylder, irritabilitet, tristhed, uro, restløshed, uoverkommelighed, dårligt selvværd. Og kilden er inden fra Region Sjælland. Personlighedsstruktur, som går ind under personlighedsforstyrrelse, det er så. En personlighedsforstyrrelse, PF, karakteriseres ved personlighedstræk, som er vedvarende og indgroet og rigide måder at føle, tænke og forholde sig til andre på. Markant afvigende fra, hvad man forventer i en given kultur. Stabile over tid, udviklet fra barndom og tidlig ungdom. Ofte forbundet med øget subjektivt ubehag og svækket social tilpasningsevne. En emotionel ustabil borderline personlighedsforstyrrelse er en alvorlig mental forstyrrelse karakteriseret ved et gennemgående ustabilt mønster vedrørende affektregulering, impulskontrol, interpersonelle forhold og selvbilledet. Og kilden er fra sundhed.dk. Aarhus Kommune er ansvarlig i denne sag. Jeg siger det igen. Aarhus Kommune er ansvarlig i denne sag vedrørende Maja Rosen Nikolajsen. Jeg læser videre i min artikel, som du også godt kan læse heroppe i linket. Der er link til selve artiklen, jeg sidder og læser op her omkring Maja. Der er sengeliggende 24/7 og får ikke den fornødne hjælp af Aarhus Kommune. Jeg er Nina Sjælens Univers, journalist hos En Stemme for Folket, og jeg bringer denne historie her, som TV2 og medierne har afvist. Hvorfor har de lige det? Er det retfærdigt?
Er det lovligt, at man skriver forkerte data om Maja, at hun har den psykiatriske diagnose borderline, og at hun godt kan klare sig selv fysisk, når dette er usandt? Hvorfor sættes hjemmeplejerne ikke ind i, hvordan Maja har det, og hvilke specifikke behov hun har, så hun kan få den rette hjælp i hjemmet? Maja fortæller, at hjemmeplejerne kommer ud til hende uden korrekt information om hendes fysiske behov, og derefter bliver de chokeret, når Maja fortæller, hvordan hendes situation og behov i virkeligheden er. Maja må selv derudover udover at være fysisk begrænset og sengeliggende, ligefrem guide hjemmeplejerne i, hvordan de skal behandle hende og håndtere hende. Den læser jeg igen. Hvorfor sættes hjemmeplejerne ikke ind i, hvordan Maja har det, og hvilke specifikke behov hun har, så hun kan få den rette hjælp i hjemmet? Maja fortæller, at hjemmeplejerne kommer ud til hende uden korrekt information om hendes fysiske behov, og derefter bliver de chokeret, når Maja fortæller, hvordan hendes situation og behov i virkeligheden er. Maja må selv derudover at være fysisk begrænset og sengeliggende, ligefrem guide hjemmeplejerne i, hvordan de skal behandle hende og håndtere hende. Dette burde Maja Rosen Nikolajsen ikke bruge tid på og energi på, da hun i forvejen ikke har meget energi, da hun jo er fysisk syg og handicappet. Hjemmeplejen kan ikke hjælpe med de behov, Maja har, og der er ikke tid nok til at hjælpe hende. De har selv sagt til Maja, at de ikke har tid til hende. Om natten er der et besøg på 16 minutter. Besøgende Maja får varer fra 20 til 40 minutter per gang. Bør Maja ikke få rette folk til at hjælpe hende omgående? Retssikkerhed, paragraf 10. Paragraf 10. Sagens oplysning med videre. Myndigheden har ansvaret for, at sager, der kan behandles efter den lov, er oplyst i tilstrækkelig omfang til, at myndigheden kan træffe afgørelse, og det er link ind fra elov.dk. Klagesag kører. Majas sag er afgjort, men den bliver anket. Maja udtaler, sagen kommer op på ny på et tidspunkt inden længe, og den nye sagsbehandler begynder så at kigge på den i næste uge, hvor vi forhåbentlig også skal have et møde, og der har vi jo set på den her funktionsevne rapport, som der nu er lavet og nu ligger, så må vi jo se, hvad den anden sagsbehandler siger. Manglende BPA-ordning. BPA står for borgerstyret personlig assistance. Maja har søgt om BPA-ordning, men har stadig ikke fået bevilget den. Maja har brug for hjælp døgnet rundt. Og her der er igen et billede af hende. I artiklen her. Det er Maja. Der sidder i sin elkørestol. Og det skal altså lige siges, at hun bor i sin seng. Ja, du hørte rigtigt. Hun bor i sin seng. Det er jo ikke noget liv, vel? BPA-ordningen går ud på. Formålet med at have en BPA-ordning er, at man trods af et fysisk eller psykisk handicap kan leve et liv så selvstændigt som muligt i egen bolig. Det er dog en betingelse at være på en BPA-ordning, at man er i stand til at fungere som arbejdsleder for hjælperne ud fra paragraf 96 i serviceloven. Det betyder, at man fx skal udvælge hjælpere til ansættelse, udarbejde jobbeskrivelser og vagtplaner og oplære nye hjælpere og afholde personale møder. Og det er link ind fra ppsupport.dk. Medierne har afvist Maja. TV2 og journalister har afvist i at få Majas historie offentliggjort og belyst, grundet at hun skulle fortælle, hvilke drømme hun havde, og dette har hun ikke, da hun jo har et svært handicap, som er hårdt at leve med. Jeg, Nina Sjæns Univers journalist,
hos En Stemme for Folket, har valgt at tage Maja Rosen Nikolajsens sagen op, da jeg synes, at folket skal høre den historie, fordi når uretfærdighed sker, især for de svageste, så skal det altså frem til offentligheden. Vi burde være bedre stillet i Danmark, når det kommer til behandling af de handicappede. Jeg har allerede lavet 2 interview på Facebook, hvor Maja blev interviewet og taler om, hvordan livet som handicappet er og vedrørende de overgreb, der sker i eget hjem af hjemmeplejen, og hvordan der også mangler mere hjælp, end der bliver givet samt den ellers ønskede BPA-ordning. Og nu kommer denne artikel ud, som du er i gang med at læse her. Og så er et foto, jeg har lavet, hvor der står, vi må kæmpe for de ældre, syge og handicappede, når det svigtes af systemet. Ninas Sjælens Univers. Og her kan du se, der er også links, der er links ind til videoerne med Maja Rosen Nikolajsen, hvor du kan se dem. Det er cirka 2 timer i alt. Der er lidt mere i artiklen også her. Forbud mod forskelsbehandling på grund af handicap. Paragraf 5. Ingen må udsætte en anden person for direkte eller indirekte forskelsbehandling på grund af denne handicap. Styk 2. Der foreligger direkte forskelsbehandling, når en person på grund af dennes handicap behandles ringere, end en anden person bliver og er blevet eller vil blive behandlet i en tilsvarende situation. Styk 3. Der foreligger indirekte forskelsbehandling, hvis en tilsyneladende neutral bestemmelse, betingelse eller praksis vil stille personer med handicap ringere end andre personer. Styk 4. Chikane skal betragtes som forskelsbehandling, når en uønsket optræden i relation til en persons handicap finder sted med det formål eller den virkning at krænke denne værdighed og at skabe et truende, fjendtligt, nedværdigende, ydmygende eller ubehageligt klima for den pågældende. Styk 5. En instruktion om at forskelsbehandle en person på grund af dennes handicap betragtes som forskelsbehandling. Styk 6. Forbuddet i paragraf 5, styk 1, 4 og 5 omfatter også forskelsbehandling af en person på grund af dennes handicap, på grund af dennes forhold til en person med handicap, så frem på forskelsbehandlingen sker på grund af en anden persons handicap. Kilde er retsinformation.dk. Bekendtgørelse om hjælp til anskaffelse af hjælpemidler og forbrugsgoder efter serviceloven. I medfør af paragraf 112 styk 5 og paragraf 113 styk 6 i lov om social service, JF lovbekendelsesgørelse nummer 988 af 17. august 2017 fastsættes hjælpemidler paragraf 1 i henhold til paragraf 112 styk 1 i lov om social service skal kommunalbestyrelsen yde støtte til hjælpemidler til personer med varigt nedsat fysisk eller psykisk funktionsevne, når hjælpemidlet 1. i væsentlig grad kan afhjælpe de varige følger af den nedsatte funktionsevne, 2. i væsentlig grad kan lette den daglige tilværelse i hjælp i hjemmet, eller 3. er nødvendigt for, at den pågældende kan udøve et erhverv. Retsinformation.dk. Har du en kommentar til mig og sag? Eller står du måske selv som handicappet, og får du ikke den fornødne hjælp, som du har krav på, så kommenter gerne ind på min hjemmeside, ind på artiklen. Venlig hilsen, Nina Sjælens Univers, journalist hos En Stemme for Folket. Du kan også gå ind og finde mig og min journalistiske virke ind på Facebook, under En Stemme for Folket, og på Twitter, under E-Folket. Ønsker du at komme i kontakt med mig med hensyn til, hvis du gerne vil have din egen sag ud, er du handicappet, eller er du i forbindelse med psykiatrien og har fået en dårlig behandling eller andet, så er du velkommen til at kontakte mig på min e-mail, enstemmeforfolket@hotmail.com. Så det var det, jeg havde til i dag, eller for i dag, til jer, angående Maja Rosen Nikolajsens handicapsag. Jeg har også linket til Philip Grosens sag nedenfor i beskrivelsen, du kan se op over her. Der er link til hans artikel, som du kan gå ind og læse, hvis du har lyst til det. Han blev overfaldet og efterladt handicappet uden nogen form for hjælp.
eller genoptræning. Der kan du gå ind og læse den der. Der er fem artikler angående hans sag. Du kan gå ind og kigge på, hvis du har lyst til det. Du er meget velkommen til at gå ind og dele den her video her. Den kommer også til at være op på de sociale medier, hvor jeg lige får redigeret den her video her og får den op. På den næste live video, som jeg kommer til at lave herinde på min Nina profil her, det bliver på tirsdag den 28. juli kl. 15, hvor det kommer til at omhandle uskyldige anklage om vold mod tjenestemænd. Cis-ordinol gav 30 kilo vægtøgning samt hukommelsestab. Det er den næste live video, jeg laver med hensyn til journalistik. Men hvis du har en kommentar, så skriv gerne nedenfor til den sag her. Fordi det er noget, der skal ud til folk, det her. Det er det. Det er bestemt ikke i orden, det her. Det er, der skal laves om på det her. Maja skal have sin BPA-ordning. Hun skal have ordentlig mad. Hun skal have ordentlige hjælpere. Hun skal behandles fair, ligesom alle andre mennesker. Vi alle sammen er ligeværdige. Og når der er, at man har behov for hjælp, og man er handicappet og syg, så skal man altså have den hjælp, som der er.